Det er Illuminati. Jeg tror ikke, det kommer til at gå så godt. Jeg er også en dag bagud. Den her nu. Jeg er ikke der. Ja, det var 2 kills. 3. Og jeg havde fået det her rum, det var 2. Hvad fanden er det? Her nu. Ej. Fuck. Jeg tror ikke, jeg ville overleve det der. Flash. Det lyder mærkeligt, det der. Der står, at jeg kun har været død én gang. Det må være en fejl. Jeg skulle død 2 gange. Medic armor, good to go. Jeg ved ikke, hvad det er. Åh, fuck, jeg er dårlig til at ramme. Enemy FO down. Good kill. Clean kill. Jeg kan ret godt lide at være med sådan noget. Ah, fuck. Jeg ved. Åh, oh, shit, der er en af modstanderne, der er 10-1 score. Chok. Holy shit, et chok. Hvad sker der? Shut out. Battery down. Jeg blev med at 2K det. Det vil okay, når det er mit første game. Det spil vi har ret godt indtil nu, synes jeg. Hostile UAV above. Xavier. Enemy down. Ja, jeg tænkte nok, det ville komme ind der. Perfect. Boss kill. Jeg tror, jeg har fået meget nemme modstandere, eller så var mig, der sindssygt nødt, fordi det er ikke. Be advised. Hostile HCXD spotted. Åh, det var min egen spil. Åh, holy shit, det er chok. Der burde snart spawne nogen hernede. Åbenbart ikke. Hostile UAV spotted. Også når camping kommer, så skal jeg lave en YouTube-serie med det, når nu døde jeg igen. Jeg skal lave en YouTube-serie, hvor jeg spiller camping igen. Det næste game bliver nok, hvor jeg taler med mine venner, og så uploader jeg, hvis jeg får et godt game. Det bliver ikke sådan, at alt bliver uploadet. Be advised. Hostile care package overhead. Oh fuck. 12-5. Hvorfor er der nogle gange steps, der gælder som om man ikke bliver dræbt? Oh shit, hvad er det der? Oh shit, jeg kan ikke have sin granat, tror jeg. Hostile Hellstorm inbound. Ej, vi er ikke engang 2K det længere.
Og jeg ser hun til at vi taber den her kamp. Jeg er den eneste på mit hold, der er plus KD. Der er en anden, der har bare en KD. Så han hedder i det mindste ikke negativ. Ja, killsteal. Jeg er vant til at kunne spille, som om jeg har exosuit, så jeg prøver hele tiden at lave det der, hvor jeg hopper. Så tager fremad, som om at man skulle lave det der boost, jeg ved sådan noget. Hvor man kommer hurtigt fremad. Men jeg fik 13-7 i mit første game, og det ville okay. Get your shit together. Let's see if I can kill. Lol. Nå, vi ses i den næste video. What? Jeg skulle da højere score end ham der ace the slayer. Nå, men vi ses i den næste episode.